også, at det hele er lavet i 3D på en eller anden måde. Ja. Fordi fordelen ved det, det er, at det er utroligt nemt at genbruge. Altså, det er den samme animation, alle de her folk, der kommer gående. Men fordi de er forskudt i perspektiv, og man kan dreje, og man kan bevæge kameraet samtidig med, at altså sådan, så kan man, du ved, så lægger man ikke så meget mærke til det, som hvis det helt var fladt. Altså 2D-animation kan se utrolig godt ud, men det er bare væsentligt svært at genbruge, fordi at det er sådan låst til de tegninger, du har tegnet, og så man kan selvfølgelig skalere dem op og ned, men det er også en stor set det. Det er den der, hvor man laver den der lange, fordi det har jeg også bare, jeg byggede kun det her sådan en rum. Men igen, der er det så teksturen, der giver alle detaljerne. Den oprindelige optagelse, den kører jeg selvfølgelig igennem noget farvekorrigering osv. Det forvrænger jeg så sådan ind i en vinkel, så det ser ud som, at det ligger i det rigtige perspektiv. Og i de scener, hvor kameraet bevæger sig, der er så bare et spørgsmål om, at jeg har animeret forvrængningen af den. Så den er ikke, altså den eksisterer som sådan ikke i 3D-scenen den her, men altså jeg har lavet sådan et par markers, eller hvad man skal kalde det, på muren, så jeg har noget at køre efter. En anden ting, jeg har gjort sådan for at få det til at integrere lidt bedre, er, at jeg har taget, det bliver måske sådan en lille smule teknisk det her, men jeg har lavet sådan jeg har lavet en belyst udgave af scenen, som sådan egentlig bare skal forestille lyset fra skærmen. Og så har jeg brugt optagelserne i sådan en totalt udbløret udgave til sådan at bestemme, hvornår. Så det egentlig ser ud som, at når optagelsen kører, ser det ud som, det kaster lys i verden. Selvom det gør det ikke, fordi det eksisterer ikke i den verden overhovedet. Men det er med til igen at integrere det en lille smule. Og det samme med de her mænd, der havde jeg også bare tegnet en udgave af dem, hvor de var belyst i sådan lidt bimlight. Og når de så blinker i takt med videoen, så har man også en fornemmelse af, at de rent faktisk står og kigger på den her video. Selvom det egentlig bare er en stak tegninger.